Jeg hedder Elias. Vi skal lave den her sundhedscamp i Falcon. Vi fokuserer rigtig meget på vores ungdom i Falcon, og vi vil også gerne fokusere lidt mere på sundheden for alle de unge. Ja, det er sjovt. Hvorfor er det sjovt? Det synes jeg bare. Jamen, Game for Change, det er en camp med et helt unikt koncept, som aldrig er udført i Danmark før. Det er at kombinere decideret basketball, som er en meget vigtig holdsport, og det er meget socialt. Og det kombineres med sundhed i den forstand, at der kommer fokus på, hvilken kost man skal have. Der kommer folk fra andre organisationer som Fit for Kids, som Fitness.dk. Der kommer også kostvejledere, og vi laver nogle forskellige aktiviteter, og det er alt med fokus på sundhed for børn. Så kom og vær med til Game for Change. Jeg kan forstå, at Falcon Basket er også med i sundhedsdagene her på Frederiksberg i september måned. Ja, vi har en stand, hvor vi kommer til at have en kurv. Man kan skyde lidt og lege med nogle af vores elitespillere. Så det skulle være rigtig sjovt. Så der må I meget gerne komme forbi og være med der. Så kan I fortælle jer mere om Falcon og basket.